Brian og Molle fik en idé. En ret god idé. Du som ser er kommet til at kende dem godt over de sidste par år på YouTube, hvor de hedder Brian from Denmark og Mr. Fawzing. Men, hvor godt kender du dem egentlig? Den her serie er lavet som projekt for at lade jer lære dem at kende en lille smule bedre. Jeg gik i skole, det gjorde jeg i 9 år i folkeskolen her på Langhøjskolen i Asp, og jeg kom lidt ind midt i det hele det første halvår, fordi at jeg boede først i Struer og gik så på en skole, der hed Østerskolen, den første halvår af børnehaveklassen, og kom så herud til Langhøjskolen i, det har været i april i 92, tror jeg. Og allerede dengang, der var jeg meget genert, havde virkelig også svært. Der gik virkelig lang tid, før jeg for eksempel så noget som at snakke med piger. Det havde jeg virkelig, virkelig, virkelig svært med. Men noget, jeg havde virkelig, virkelig, virkelig let ved, det var simpelthen at gøre mig selv til grin og sørge for, at alle andre havde det sjovt. Jeg kan godt betegnes som, at jeg var klassens klovn, og jeg gjorde i hvert fald også mit for, at folk de fik et godt grin i deres skolegang. Når vi så skulle lave skuespil, så var jeg der. I anden klasse, der fik jeg godt nok en lille nisserolle, hvor at det eneste, jeg sådan set skulle sige, var ih, hvor vi alt så glæder os. Og det mente jeg sgu ikke, der var retfærdigt, fordi jeg kunne godt have taget en hovedrolle. Det skete så i 6. klasse, hvor jeg faktisk fik hovedrollen som tyndemaleren Kjeld, og den rolle, ikke, og den nailed jeg bare. Det her med at optræde, det tog jeg faktisk også lidt videre, så langt som til mit projektopgave i 9. klasse, inden jeg sådan holdt på skolen. Og der skulle vi så vælge om gode og dårlige ting, altså gode sider og dårlige sider af medaljen. Og her valgte jeg så Elvis Presley, the one and only. Oh. Men ligesom vi nærmede os slutmålet, så kunne jeg ligesom se, at mit materiale det matchede sig ikke rigtigt til det, de andre havde lavet, som valgte at skrive om indianer og AIDS, og jeg ved fandme ikke hvad. Så måtte jeg simpelthen gøre noget drastisk. Så hvad gjorde jeg? Jo, jeg ved min nabo, jeg vidste, han havde sådan en discolampe, sådan en, du kan købe i Fætter BR. Satte den på katheteret, tog nogle borde sammen, gik ned i musiklokalet og lånte en rigtig 60'er spade, som jeg kunne stå med. Klædte mig lidt ud med en læderjakke og alt muligt lækkert. Og simpelthen, så var vi i gang, så lavede jeg en syg Elvis performance. Og den projektopgave, den gav mig faktisk 10. Da vi var færdige med skolegangen, der skulle vi så lave et afslutningsshow for hele skolen, og der blev jeg så lukket til at skulle simpelthen optræde for alle 600 elever her på skolen.